For velkommen til You Are Just Who We Are. Der skal man køre med over til Italien og Østrig og ved Polen. Det er i You Are Just Who We Are. Så velkommen til You Are Just Who We Are. Der skal du køre med bare til Polen over Holland. Så velkommen til You Are Just. Vi skal aflevere dig til England. Og vi skal også aflevere dig til Tyskland. I You Are Just. Så i Utah, der skal vi også til Frankrig. Så velkommen til You Are Just. Om to år, så kommer fian. Di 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 di.